Hej og velkommen til den her video. I dag sidder på Freaky Prisoner, og tiden er inde til at ranke op. Fordi vi har nemlig alle sammen 3 Emil og Vantia og Casey 2007. De er allerede ranket op til A. Så nu skal jeg også ranke op. Så det bliver jo rigtig dejligt. Fordi at vi kommer til at klikke på deres skilt. Vi har 3 millioner, så derfor så skal vi lige skrive bande bank. Så jeg tror det er sådan, man gør. Okay, det var altså ikke. Det var rigtig god ting. Så lige. Så. Up. 8, 6. Jeg må undskylde, at jeg er lidt stille. Up. Ja, så har jeg 2 millioner. Bup! Så vi okay, det her det er nice. Okay, her kan vi komme ind. Jeg sidder sådan helt og ryster lidt. Ui. Nå, man kan få kun en guldpullet heroppe. Jo. Men altså, jeg føler, jeg sidder sådan fryser lidt, så jeg sidder og ryster lidt på musen lidt og sådan lidt. Det er lidt ret irriterende. Okay. Okay. Der er også kommet noget nyt derude, fordi at det er også blevet lavet, så ikke, for jeg vil sige, at det er blevet lavet om, men det er lidt sådan. Okay, hvad vinder vi? Okay, vi er 12.000. Nice. Nå, okay, jeg fik ikke fisk. Jeg vil lige se, hvad det er. Er det her sådan nogle vagtstuer? Okay. Det bliver meget pænt herude. Hvad hedder det? Er der ikke nogen flere ting? Der er en Emerald Blocks der. Altså, lige nu prøver jeg at finde mine, og for jeg er lige kommet op, så jeg aner seriøst ikke, hvor det er. Jeg er ikke sikker, men plejer det ikke at være hernede? Eller er det bare mig? Okay, den er ret dyb, den her. Så jeg kan helst have noget jord til min... Hej, velkommen til den her video. Der skete en lille fejl ved den. Så sker selvfølgelig det, at der så ikke kommer mere plads. Det er ikke fordi, at jeg er rigtig dårlig til at lave starten på min video, men det var bare meget uheldigt, fordi at lige det, at den så var stoppet med optag, så flækker jeg en, der havde båd.
hvilket jeg fik 100.000, sådan cirka, eller lidt over. Ja, og det er selvfølgelig rigtig irriterende, at jeg ikke lige fik det på kage. Oj, der er en her, og løber. Skal vi flikke ham? Okay, ja, okay, vi løber. Jeg skal vide, om der ikke er nogen flere, eller ikke. Derfor, men om der er nogle mad chemist celler, der er ledige chemist celler. Ah, okay, det er selvfølgelig meget uheldigt. Det er ret uheldigt. Det er træls. DS rense en info. Følgende bør du være opmærksom på i A. Finder vi ud af, at du at en bande eller personer har en eller flere småf lukket ud med vagter giver våben narko på sig, vil vi nu starte med at rense folk, når de er offline, så alle bliver ramt lige fod, og så alle ikke bliver ramt lige fod, og ingen eller ikke kan betale sig for rensning. For det er sådan. Okay. Så det okay, hvad der var det her, jeg bygger lige videre her. Okay, jeg håber seriøst, at der kommer nogle flere madkæmpeceller, fordi altså, jeg ved, der var madkæmpeceller, eller ikke bare, altså jeg prøver at finde en alligevel. Det er også den, der findes celler her, egentlig, synes jeg. Ikke fordi det er nemt, men der er mange sådan celler, og jeg synes, det er meget pænt heroppe. Her okay, der er en, de kan få lige rundt, de giver. Det er også uheldigt, så tror jeg bare, håber jeg ikke dør. Men nej, jeg tror bare lige løber tilbage. Eller, ja. Wait. Ah, okay. Men, rødstue. Nej, lad være med at slå på mig. Jeg har ikke gjort run. Okay. Men, det var det for den her video. Vi ses næste gang. Hvis du kunne lide videoen, så må du meget gerne smide en kommentar eller et like. Fordi det vil gøre mig rigtig glad. Eller subscribe til min kanal. Men det var faktisk bare det for den her gang. Det var meget, der vi lige fik ranket op. Jeg kom af, og fik lige sådan næsten 200.000. Eller, ja, det var så ikke det, der var, men vi ses. Hej hej.